Altså, kom her til mig. Natasha, hun har forberedt en lille sang til lillebror, som hun gerne vil synge. Og bandet har masser af søde og sagt, fordi vi gerne vil spille til. Jeg ved ikke. Jeg skal lige op i mandeholdet. Ja, Mikkel, nu har du snakket om en tale i rigtig lang tid. Og I kan bare se her, når jeg skal stå og snakke, jeg ryster af helvede til. Jeg har pisse dårligt til. Så. Nu har jeg skrevet en sang, og så ser vi, om det går lidt bedre end en tale. Ja, jeg har lidt hjælp heldigvis her, hvis det er på helt. Ja, sådan. Okay. Prøv. Altså Mikkel, det kan godt være, at du både er større og højere og efterhånden end mig, men jeg er altså din storsøster. Så hvis der er noget, så ved du godt, at du bare skal ringe til mig. Så kommer jeg fandme drømme. Og nu når du er blevet så gammel, så kan det også godt være, at jeg skal stoppe med at lægge make-up på dig og proppe lyserødt tøj på dig og proppe skraldespand på dit hoved, fordi jeg synes, det er sjovt. Og Mikkel bare sidder, fordi han ikke sidder gammel. Ja. Jeg skal nok stoppe det nu. Hvad mindre du, selvfølgelig. Jeg kan ikke rette mig hovedet mere. Nej. Er der noget, jeg glemmer at sige, som du gerne vil høre? Nej, jeg tror, det var det. Tillykke, Mikkel.